Hej, jeg hedder Emma, og i dag skal vi stå på ski i St. Croix. St. Croix er, at der er en masse gode pister, men der er også en masse sjove små skovstier. For eksempel en af dem, jeg kører på nu, det er nok min yndlings af dem alle. I St. Croix er der 4 lifter, og den vi sidder i nu er den første lift nede fra byen af og op til det første bjerg. Her på det første bjerg er der en hyggelig lille bjørnerute, der hedder Nutty og Foxy. Den er super sjov, fordi der er en masse forhindringer, man kan køre igennem og røre ved. Den vi kommer til nu er en masse stænger, der klinger, når man rører ved dem. Pisten er overhovedet ikke særlig stejl, så alle børn kan nemt køre på den. Den hedder Nutty og Foxy, fordi det er byens maskotter, som man kan møde rundt omkring på bjerget. Jeg elsker at køre den her rute, da den er super sjov. Og når man kommer ud på den sidste del af den, er der en stor tønde, som siger en lyd, når man kører igennem den. Så glæd dig, hvis du skal til St. Croix og stå på ski. Jeg håber, vi ses.